pisse, så hvad så der? Pisse? Det er så pisse, vi skulle bare... Ja, vi venter bare. Okay, slap af. Så tager du bare lige fedende sidste 3, du. Kigger bare lige på de andre. Ja. Så giver du dem det. Kan du se dem? Kom så. Kan du ikke? Hey. Så er det fandme godt. Bare fordi vi kigger. Ej, kom nu. Ja. Giv ham lidt, kom så. Ja, kom så. Det er nære, det der. Ja. Er du sandhed nære, eller er du sandhed nære? Du er her nære. Skal vi ned og tage de fucking nazier ud, eller hvad? Vi bare diske vores stop. Diske så meget stop. Har I stoppet med? Ja. Hey, hvad satan? I er i vores område. Hey, I bedste vores træ. I bedste vores træ. Chef, det er ikke ud til, at skideringerne og Niggerboysene, de er på vej ind på. Das sind schwarze Niggers! In meinem Territorium! Ja! Hvad skal vi lukke mest løser? Ich denke, das Wessel soll! Ja, Wessel! Und nicht! Ja, nicht und nicht trinken diesen... Nein! Hold op på den! Okay, drenge. Så de her. Ja. Ja, hvad siger du så, min lille Ise? Ja, man. Hvad så? Hvad så i fjernsyn i går, hva'? Ja, den der for vilde fucking Kina-film. Ja, hvor fucking sådan her. Ja, kan du give os noget af det der Kina nede og shit, hva'? Ja, kom så! Kina nede og Giv fucking os shitet, hva'? Yeah! Yeah, go ned. Yeah! Go so! Heil! Heil! Ich will gern zu heilen, die standen an meinem Teuer! Ja, diese... Okay. Er vi klar, drenge? Ja. Skal vi have vores tørrebær? Das sind schwarze Niggers! Ja, Nigger! Schwarze! Kopf op! Das ist nicht! Territorium nu, mand. Ich bin auf meinen Kopf! Das sind nicht Kommunisten, nein! Das ist nicht Kommunisten, nein! Du wolltest so einen mit Tag? Nein! Das brechen wir sein schwarzes Kopf ab! Erwachen! Ja, op med dig, mand! Jeg har brug for en hjælp nu! Ja, det er... Okay, Spezialheiler machen! På den, mand! På den!